Hej og velkommen til video. Jeg sidder her sammen med Maria og den lille Pastilade, og i dag der skal vi lave noget meget funky. Hvad er det vi skal i dag, Marie? Vi skal lave en upside down challenge. Det er altså de her sådan briller her. Det vender dit syn om 180 gange. Ej, det vender det ikke 180 gange, nej. Det vender bare 180 grader, ikke også? Så det kommer altså til at se sådan her ud, når at vi ser ud af brillerne. Det er forvirrende. Så det vi skal prøve i dag, det er at vi skal prøve nogle forskellige challenges, som egentlig er mega nemme, men når man ser det på hovedet, ikke er så nemme igen. Så skal vi ikke bare starte? Så sidder vi her ved bordet, og den første udfordring vi skal, det er at vi skal lave en lille stick figure her på papiret. Så derfor så tager Maria den på først, og så må vi se om hun kan finde ud af at lave en tændstiksperson. Så skal du jo bare finde... Ej, det er ubehageligt det her. Finde blyanten, den fandt du meget nemt til gengæld. Ja. Og så skal du tegne en tændstiksmand. Nu må vi se om det kan lade sig gøre. Nu fik han sådan en lille skæg. Det er også meget hyggeligt. Ja. 3 ben. Han er for en lille pit. Det er også meget hyggeligt. Elsa Marie. Du har fingre også, okay. Hello. Det er smukt det der. Den gør så nedad. En flækket albu han har. Nå, det blev så ikke. Han skulle være glad. Ja, det blev han så ikke. Han blev meget, meget sur. Så Marias mand. Med hår og det hele til. Tada! Han blev sådan, han fik gedeskæg. Han fik en lille pit. Han fik nogle mærkelige hænder og så videre. Men jeg synes alligevel, den er ret okay. Det er bedre end noget, jeg kommer til at lave, det er helt sikkert. Spørgsmålet er, om jeg skal gå efter strategien, der hedder hurtig streg. Så det er sådan der. Hvis jeg går den her vej, så går jeg nedad. Det. God start. Han fik også en lille bitte pit. Ja, realistisk, ikke? Hvordan går jeg den der vej? What? Sådan der. Han sidder ned. Skal han ikke have fingre og fødder? Han skal lige have nogle fødder her. Nej, det er jo helt giftigt det her. Det kan jeg ikke. Ægte, det kan jeg ikke. Og det her det er fod. Det er en balletdanser, du har lavet. Ja, det er en sko. Den får et øje. Jeg plejer at lave næse sådan her, og det er bare ikke den vej, tror jeg. Det er sådan, jeg smiler, når Maria siger noget sødt. Det er meget sværere, end man lige tror. Der. Smukt. Det er min mand. Ej, en smuk mand. Lad os vise tegningerne til publikum, så kan I jo sige, hvad for en af dem, der er den pæneste. Men lad os gå til næste udfordring, inden vi bliver helt tosset i hjernen. Så den næste udfordring er at gå hen ad denne her linje her. Så kan vi lige prøve at flippe billedet, så nu kan I se, at nu er linjen jo oppe i himlen i realiteten. Og så skal man bare gå lige linje den her vej her. Og det tror jeg ikke er så nemt, som man tror, at det er. Så Maria, du kan starte med at prøve at gå lige på linjen. Lad os prøve det. Husk, du kan ikke falde ned. Det er ikke fordi, at der er en kæmpe kløft eller noget. Jeg troede... Sagde du ikke, det var nemt? Du skal gå med begge ben på linjen. Okay. Jamen altså, du har gjort et eller andet nu. Men jeg ved ikke, om jeg synes, at det gik så godt. Ej, det var virkelig ubehageligt. Men det tror jeg på. Ej, jeg troede virkelig, da jeg så jeres video, at de fakede det. Overhovedet ikke. Ej, hvor sjovt. Man kan virkelig ikke. Vi skal finde stregen. Den er her. Man er, altså det er så ubehageligt. Man tror virkelig, man er fuld. Wow. Det ser også bare underligt ud, sådan, hvis man ser mig på afstand. Det er jo ikke strejsen, der er ved at få mig til at vælge ned eller noget. Altså min krop, der prøver jeg hele tiden at vende mig automatisk. Men indtil videre har jeg gjort det bedre end dig, har jeg ikke det? Jo, meget bedre. Jeg ved ikke helt, hvordan jeg klarede det, men jeg tror, du har gjort det meget bedre end mig. Woo! Jeg gjorde det. Du gjorde det! I det mindste kan jeg finde ud af, hvor mine hænder er til at klappe. Aha. Hvad siger du til det? Det var hårdt, må man sige. Men jeg gjorde det, eller I kan jo stemme, hvem I synes gjorde det bedst, om det var Simseladen eller Mariah Carey. Og så vil vi gå ind igen og lave nogle flere udfordringer.
bedste at sætte op på bordet. Det må man ikke. Næste udfordring. Simseladen er blevet sulten. Så det vi skal i dag, eller det vi skal nu, det er, at vi skal prøve at tage noget mad fra vores tallerken. Der var en gaffel. Ej, den Fint i stykker. Den skal du også spise. Det var lidt klart gjort. Det var sejt. Hvad siger du? Jeg har ikke nogen idé om, hvor gaflen er. Du skal ikke spise med øjnene. Der var den. Maria fik spist sin mad. Okay, simseladeprøver. Og jeg har jo været så dum at lægge gaflen væk. Den ligger der. Den er der. Og nu skal du passe på med øjnene, fordi ellers så prikker jeg dem ud. Yeah. Ej. Hvor er min mund hen? Det er sådan 3D-mad. Er det ikke svært at finde ud af, hvor ens mund er henne? Jeg forstår ikke, hvor... Skal ikke have det op i håret, skal. Jeg kan ikke se en ski, mand. Ja. Nu er vi gået mere den gammeldags vej, total oldingestil, du ved, old school, back in the old times, hvor vi skrev på papir. Så skriver du, kære. Jeg har en idé om, det skal være et kort brev, det her. Hold da op. Kære? Wow, hvad fanden er det? Jeg ved det ikke helt. Det er jo kinesisk, det der nærmest. Kære Hov, jeg kan godt Simon. se en kode i munden. Ja, Simon. Prik over yderlig frem. Ja. Jeg. Hov. Den er god nok. Hedder. Ej, hvad skriver jeg grimt lige nu? Det siger du ikke. Det er faktisk virkelig svært, det her. Jeg hedder... Jesper. Det var flot, J. J-G. Z. Det er et S. Det er godt nok ikke et S. Okay, og så skriver du bare hils mor nedenunder. Og så er du færdig. Det ligner sådan en rigtig... Hils vor. Jamen, det ligner sådan en rigtig børnetekst. Den er god Ej, nok. hvor er det dårligt. Det ligner, der står, kære Simon, jeg dapper Jespal hils vok. Ja. Men fair nok. Så jeg skal lige have fat i den blyant derovre. Den var der. I spidsen. Hej, min skat. Hej. Jeg vil lave et hjerte, men... Det bliver ved jeg ikke ikke, noget. hvad jeg fik hjerte. Hej. Min... Ej, hvordan kan du det der? Kan hvad? Skrive rigtigt. Det er, hvad hedder det, runer? Længe siden. Længe siden. Smiley. Går det godt? Super smiley. Går Hold da. det godt? Hilsen Simon. Det blev skævt. Upsi. Hilsen Simon. Hej min er flot. Længe siden er også flot. Går det er da sådan, det er da bedre end dit, er det ikke det? Jo. Det Altså, der er fejl i alt bit. Der er ikke fejl i alt dit. Det der, det er et førsteklasses barn. Eller Ja, det er det 0. Og det der, det er et børnehave. Det er vuggestue. Næste udfordring er, at Maria lige nu skal gribe denne her bold her med hænderne. Og det er jo super nemt. Sådan her, prøv at gribe. Det gør man bare sådan der. Men kan man også det, når det hele er vendt på hovedet? Find ud af det nu. Er du klar på det her? Og det er underhåndskast, så det er blødt. Ja. Værsgo. Det var da rigtigt. Du greb ikke med hænderne. Hej. Værsgo.
får du den sidste. Det går ikke så godt, det her. Prøv nu. Yay! Marie kunne gribe en bold. Ja, okay. Jeg har dukket den til, Dan. Ej, hvor er det tavligt gjort. Ja. Jeg var den bedste. Ja, du vinder. Jeg greb den rigtig mange gange, og Maria greb den aldrig. Jeg greb den en gang, og det var min første gang. Ja, men det var heller ikke et kast. Ja, det var ikke et greb, det var sådan en der. Ja, det er jo snyd. Det er en skovling, det er ikke et greb. Men vi går videre og tager den næste. Den næste udfordring, der er Simons sko gået op. Den er gået op, så derfor så skal vi have den bundet igen. Så den skal bindes. På hovedet, fordi nej. det bliver svært. Og jeg kan ikke engang binde snørbånd i forvejen. Hvis nu I forestiller det her, ikke? Nu viser jeg lige skoen her. Prøv at binde den her sko. Vil I kunne binde den her sko lige nu? Må vi lige se dine øjne? Det er fandme giftigt, du blinker på hovedet. Det var der. Den skal lige strammes lidt ind. Jeg tror faktisk ikke, det er så svært igen. Tror du ikke det? Det skal lige sige, at jeg binder altså ikke rigtig snørbånd, så jeg laver sådan nogle lykkerne her. Men det er jo fordi, man normalt binder snørbånd på hovedskæren. Det har du ikke tænkt på? Jamen, jo, det gør man jo faktisk. Det gør man jo faktisk. Så burde det jo være super nemt. Det var faktisk også rimelig nemt. Den er så pissegrim, men Jamen, sådan ser de ud normalt. Ej, det gør Altså de ikke. mine snørbånd ser sådan ud. Gør de det? Yeah. Ser dine snørbånd sådan ud? Jeg synes, de er lidt skæve at kigge på, men Sådan er mine snørbånd altid. okay. Der var de. Okay. Og skal den stramme til. Nu er den stramme den. Agtigt. Og så binder vi noget. Jeg skal bare lige se, hvad du lavede. Men ja, det er faktisk meget okay. Føler jeg det. Det er faktisk super nemt. Nu går vi til en, der forhåbentlig ikke er lige så nem til den. Ja. Så nu skal vi prøve at teste, om man gør det nemmere. Hvem er bedst til at skrive på en computer med de her briller på? Ja, og du påstår jo, at du er bedst til det. Ja. Og jeg påstår, at jeg er bedst til det. Så nu får vi se. Så du kan tage brillerne på. Du skal skrive kære Jørgen. Det er faktisk virkelig svært. Ej, de her briller, de dukker. Kære. Så bliver man stille, bare. Ja. Ny linje. Ja. Du er sej. Komma. Og Jeg spiser majs. Det er din linje. Så må du gerne kigge. Du har skrevet kørejern. Du er sej, og jeg spiser majs. Okay, det var meget, alligevel meget fedt i forhold til det, at det kun er E og Ø, og de laver jo også noget sjovt ned, de der E og Ø. Gør det der? Der står jo faktisk Ø på den der, E på den der. Det er jo ikke helt fair. Så det var faktisk ikke helt fair. Det er dit tastatur, der er åndsfedt. Okay, men så må du bare sørge for, at jeg også skal skrive noget med E og Ø. Okay. Er du klar, Simon? Ja. Så skal du skrive, kære du. Fedt. Det er ikke så nemt, så jeg har troet. Nej. Kære du. Ja. Kære du. Udråbstegn. Udopstegn. Det ved jeg ikke, hvor jeg er. Der. Kære du. Du er sød og sej. Sød og sej. Og jeg synes... Komma. Og... Hvor end? What? Den er væk. Du er mega sej. Du Er mega sjov. mega... Kører du. Du er sød og sej. Jeg synes, du er mega sjov. Så jeg vandt. Så havde du ret med det der med A og Ø. Ja. At man vender om på dem. Så kører du sød og sej, og jeg synes, du er mega sjov. Og spørgsmålstegn. Maria vandt. Ja. Det var de udfordringer, og de var virkelig, virkelig svære, synes du ikke? Jo, det er meget, meget sværere, end man tror, og det kan godt være, at nogle af jer derude, I sidder og bare tænker, det der kunne jeg have gjort med lukkede øjne, og det vil være snyd, fordi det skal man ikke. Man skal se, og det er faktisk rigtig, rigtig svært. Men hvis I gerne vil have, at vi laver en toer af det her, Så skriv det i en kommentar.
Ja, og hvis I har nogle udfordringer, I gerne vil have, vi gør på hovedet, altså hvis I har en idé, læs en avis eller et eller andet. Så skriv det i kommentaren. Husk at klikke på subscribe-knappen og på klokkeikonet for at få besked, når der kommer notifikationer på den her kanal. Lige præcis. Vi hygger os med at lave det her. Vi håber, I hygger med os. Kom og hyg! Hej hej! Og have det godt, til vi ses igen. Mit navn er Simon, og det er Maria. Hej hej! Bye!